Velkommen til Tid og Tendenser. Når du skal oprette et login til en eller flere af dine kolleger, så skal du selvfølgelig starte med selv at logge ind. Jeg klikker derfor på login heroppe i højre hjørne. Så taster jeg min mailadresse ind og min selvvalgte adgangskode. Og så klikker jeg på login. Så bliver jeg igen ført tilbage til forsiden af Tid og Tendenser, og skal nu op igen i højre hjørne og klikke på det, der nu hedder Mit TT. Så får du følgende skærmbillede frem. Og hernede under Opret nye brugere, kan du nu indtaste fornavn, efternavn og mailadresse på den eller de kollegaer, du ønsker at oprette. Jeg taster her fornavn, efternavn og mailadresse. Så klikker jeg på opret. Og der vil nu blive sendt en mail til din kollega med et link til oprettelse af en adgangskode. Og ønsker du at oprette flere af dine kollegaer, så kan du gøre det hernede under. Du har med dit abonnement på Tid og Tendenser adgang til at oprette 4 kollegaer. Ønsker du at oprette flere end de 4, så er du meget velkommen til at kontakte os på support@pejgruppen.dk for en særaftale omkring dit abonnement. Og du er ligeledes velkommen til at kontakte os på samme mailadresse, hvis du har brug for hjælp til at oprette dine kollegaer. Rigtig god fornøjelse.